Der er et fænomen, jeg har lyst til lige at omtale. Jeg har været inde på det tidligere i nogle af de andre ting, jeg har lavet, i blandt andet nogle af de ting, der jeg har lavet om The Who og Tommy og sådan noget, har jeg været lidt rundt omkring det, og jeg vil også nævne det nogle andre steder, mener jeg. Men det, jeg tænker på her, det er det fænomen, at tit, og her taler vi så om noget rent smagsmæssigt, så det er ikke sådan de objektive kvaliteter, vi er inde på at tale om her. Så det her siger sådan set ikke noget om, hvor god eller dårlig hverken den ene eller den anden kunstner er. Det siger noget om lytterens smag. Og lytteren kunne så for eksempel være mig, men det kunne også være alle mulige andre. Fordi jeg tror, at noget generelt er, at der er en tendens til, at man har selvfølgelig sit kerneområde. Ikke? Altså, jeg tror ikke, der er nogen, der er så helt absolut åbne, at de kan sige. Det kan godt være, at der er nogen, der er så åbne, så de kan sige, at de forholder sig grundlæggende positivt til alt. Og egentlig mere eller mindre godt kan lide alt. Men de allerfleste vil nok tilføje, at der er noget, de har mere præference for end andet. Og det er det med præference for, at der tror jeg, alle har på en eller anden måde har en eller anden slags kerneområde. Og det er selvfølgelig, det varierer så selvfølgelig fra menneske til menneske, hvad det er. Men det, der måske tit går igen, og som mange nok vil have oplevet, det er, at noget, der rammer lige ved siden af kerneområdet, kan være sværere at forholde sig til, end noget, der faktisk er noget helt andet. Fordi det, der er noget helt andet, der er ikke samme fristelse til at sammenligne. Det forholder man sig til som noget helt andet, og siger, okay, så må jeg prøve at finde en eller anden måde at forholde mig til det på, og orientere mig i det på. Mens hvis det er noget, der ligger lige ved siden af, så kommer man ud i nogle fordomme og forudfattede meninger, i og med, at man selvfølgelig som udgangspunkt vil mene af ens kerneområde, det er jo det, der er rigtigt, det er jo sådan, det skal gøres. Så hvis nogen gør det lige lidt anderledes, så kommer man til at trække nogle sammenligninger og sige, jamen, de gør det forkert. Det er ikke sikkert, det er det, man sådan bevidst tænker. Det her foregår mere på et underbevidst plan, hvor at kerneområdet ligesom dikterer et eller andet, som kommer til at fungere som en slags faciliste. Og så kommer der noget, der lige præcis gør det en lille smule anderledes. Og hvor pointen ligger i det der med at ramme lige gardunk nøjagtigt ved siden af, at det er tilstrækkeligt tæt på, til at man ligesom kan stå og kigge fra det ene over til det andet, og frem og tilbage, kigge fra det ene til det andet og vice versa, ikke? Det er tæt nok på til det, og tæt nok på, at man kan trække nogle sammenligninger, men det er samtidig lige præcis så langt fra, at der er en forskel, at der er noget, der er anderledes. Og det er det spændingsfelt, der kan være rigtig svært at have med at gøre, og kan være meget sværere at have med at gøre, end hvis det bare er noget helt andet, hvor der ligesom ikke er den samme fristelse til at skulle sammenligne, fordi det er noget andet.